det. I dag skal vi lave en video. Ja. Det skal være sådan, man kan lave på en trampolin. Og man, yeah! Man kan faktisk lave en kærtur! Og det er fedt. Det er rigtig fedt. Ja. Det er rigtig, og rigtig. Og så kan jeg lave en der kærtur! Hvorfor kan jeg ikke lande på vinden? Og så kan man også lave en koldbøtte. Bravo, bravo, hvor en vild! Ja, også. Og man kan rulle sig rundt sådan her. Åh, det gjorde den der. Det, au. Okay. Og man kan lave supermænd. Ninja. Og der er en flyver deroppe. Hej. Lige derop. Lige derop. I kan ikke se den. I kan nok ikke se den. Men det er den der sorte prik derovre. Og der viser. Lige derop. Hej. Åh, mit hoved. Og der er det, Victor. Og nu vil han lave en salto. Ja, god idé, Bjørn. Det er bare et penge, eller? Prøv at i hvert fald ikke gøre. Så siger jeg, nu skal vi lige være swag. Og ikke lande på benene. Jeg lander på numsen, og det er sygt nok. Ja. Fuck, det er kun det der. Så Pierre, han skal være sådan... Nu vil jeg gerne lave en salto. Det var ikke en salto. Det var det her. Jeg ved godt, jeg ikke lander på benene. Det er lige meget. Ninja Warrior. Hvad er det, hvis det er? Ninja Warrior. Ninja Skills. Åh, mit knæ! Åh, det er virkelig ondt! Jeg har lige fået en lille hudopskrabning lige der på mit knæ! Men det er lige meget! Det er lige meget! Fuck det, altså! Ja! Yeah. Ja, og så vil vi kan godt runde af den, så vil vi godt runde den her video af! Ja, altså... Vi vil meget gerne huske at like og abonnere. Og I må meget gerne tjekke mere delikere ud. Meget gerne. Ja, det er så ham, der holder kontakt. Eller er det? Nej. Ja, det var bare alt for den her video. Så hej hej! Yeah! Hej. Og nu er vi færdige med video.